Jeg hedder Sissel Jo Gazan, og jeg har skrevet videnskabskrimien Svalens Graf, som jeg nu vil læse lidt op af. Fra kapitel 3. Professor i immunologi Christian Storm var ved at afslutte en telefonsamtale med en kollega i Frankrig, da Marie Skov forsigtigt bankede på den halvåbne dør og stak hovedet ind på hans kontor. Undskyld, jeg ville bare, noget hun at sige, da det gik op for hende, at han talte i telefon. Men Storm skyndte sig at vinke hende ind. 2 minutter mimede han, og Marie satte sig på den lille sofa, der stod inden for døren. Det var perfekt timing. Storm havde noget vigtigt, han gerne ville tale med hende om. Mens franskmanden nærmede sig sin konklusion på en lang smøre, tænkte Storm på første gang, han havde truffet Marie. Hun var troppet op på hans kontor, og der havde hun stået og trådt sig selv så meget over tæerne, at det næsten var komisk. Sikke en forpjusket svaleunge, havde Storm tænkt. Hans bedste protegerer var dem, der endnu ikke var flyvedygtige. Dem, der som det naturligste i verden satte deres lys under en skæppe, fordi de endnu ikke vidste, hvad de ellers skulle gøre. De lyttede, de kunne formes, de havde brug for Storm. Svalerne kaldte Storm dem for sig selv, og kun hans far ville have forstået hvorfor. Som barn havde Storm fundet en svaleunge på jorden, stadig fugtig fra blommesækken, skaldet og fortabt. Han var overbevist om, at hans naturvidenskabsmand af en far ville kalde det naturens gang og smide fugleungen ud. Men Storms far havde ved hjælp af et stort blad forsigtigt lagt fugleungen tilbage i den rede under tagranden, som den var faldet ned fra. Svaler er sejlivet, havde han dengang sagt. Bare vent og se. 3 uger efter havde haven været fuld af strunke, ukuelige svaler, og Storm ledte i græsset langs husmuren og kiggede sågar en ekstra gang i skraldespanden, men fandt ikke den døde unge. Nej, selvfølgelig ikke, sagde Storms far. Den flyver jo lige der. Han pegede på en boomerang på himlen. Siden da havde Storm elsket svalerne.